Goddag, velkommen til det næste video, som skal handle om pyt 2. Og det er ikke fordi, der er forskellige pytter, men fordi jeg måske virkelig ikke havde uddybet det godt nok, og der var et af spørgsmålene, jeg ikke havde læst eller forstået tydeligt nok i virkeligheden. Så velkommen til det. Og som altid, så er du meget velkommen til at kommentere under videoen her. Som sagt, så læser jeg dem altid. Så fyr løs, hvis du har nogle kommentarer, nogle spørgsmål, også hvis du ser videoen på replay, altså på et senere tidspunkt. Der er som sædvanlig altid masser af videoer hernede, under omkring 200 og par 20 efterhånden, eller 23, så der er nok at gå i gang med, og jeg retter dem og tilføjer, så de bliver nemmere at overskue efterhånden, så man nu får tid til det. Men som sagt, pyt 2. Den foregående video, som jeg lavede i morges, forklarer lidt om, hvad pyt, hvor det stammer fra, og hvor vi bruger det hen, osv. Men så spørger jeg lidt, om der er noget skadeligt ved altid at sige pyt til ting, og man simpelthen kan overgøre det. Og som jeg forklarede i den foregående video, så pyt kommer det af, at ubetydeligheder, altså vi skal ikke hænge os i bagateller. Og man kan sige, at det er der i hvert fald ikke nogen, måske næsten tværtimod, nogen frygt for, at der går noget galt, at vi undertrykker et eller andet, at vi ikke får ryddet op, fordi hvis vi bruger tid på at spekulere for meget, eller at dyrke de her bitte små afvigelser eller ting, eller et eller andet, jamen så får vi nok at lave, og det vil ikke være specielt sundt på nogen måde. Der ligger ikke noget forskning som sådan i selve ordet at bruge pyt på den ene eller anden måde, men hvis vi gemmer selve ordet, og så tænker på selve handlingen, så er det klart, skal vi ikke sige pyt til alting. Og hvad kunne det være? Jamen det kunne for eksempel være, at hvis vi bor sammen med en alkoholiker, der tæver os, så skal vi jo ikke slå det hen. Det var måske et dårligt ordvalg, men at sige pyt til det, så skal vi selvfølgelig reagere på det. Det samme, hvis vi er på en dårlig arbejdsplads, hvor der er et elendigt arbejdsmiljø, jamen så skal vi høre ikke bare sige pyt til det, så skal vi reagere på det hensigtsmæssigt, inden ved at gå derfra og sige op eller tage en kamp. Så på den måde er der selvfølgelig en balance, hvornår vi skal sige pyt, og det må være op til den enkelte. Vi har jo ikke lige meget, hvis vi bruger det, resiliens eller robusthed, så nogen vil have en kortere lunte, hvornår de vil reagere og reagere på det, og andre vil kunne have altså mere modstandskraft og kunne håndtere det anderledes. Men det må være op til den enkelte, hvornår man skal sige tryk på pytknappen og slå det hen. Altså det har jeg ikke, det giver ikke nogen mening at beskæftige mig med det her. Nu håber jeg at få sat nogle flere ord på. Så det her med følelser, altså det handler lidt om at udtrykke sine følelser, eller man skal reagere på det, man føler, altså skal man altså trykke på pytknappen, og hvis jeg lægger den lidt til side lige nu, og siger, skal jeg reagere på mine følelser, og så var der en, der var så venlig, at skal jeg finde det her op, og sende et link til mig, til en eller anden terapeutagtig ting, som havde, og det ikke for at nedgøre vedkommende, jeg husker, hvad hun var uddannet som, noget spirituelt, tror jeg det var. Skal man bide tingene i sig og altid være positiv, og skal man altid sige pyt? Man skal bestemt ikke altid være positiv. Det er selvfølgelig fedt at have et overskud, så man i højere grad måske, hvad det så end vil sige, være mere positiv, frem for at være mest muligt negativ. Men det betyder ikke altid, at man skal være positiv. Man skal ikke altid have den her ja-hat på. Altså man skal også være, man skal også mærke efter, så at sige, hvis man kan bruge det udtryk. Så man skal også have nej-hatten på, man skal også have måske-hatten, man skal også have tvivl-hatten, det ved jeg ikke-hatten. Man skal ikke, der er sådan en klassisk NLP-sætning, hvis nogen af jer kender det, at man skal se det positive i alting. Og det er noget forfærdeligt sludder, altså fordi der er ikke noget, der er ikke altid positivt i alting, der er ikke noget godt i alting. Hvis ens barn bliver kørt ned og smadret, så er der jo ikke noget positivt det. Så vil NLP'eren sige, jo, men det var da godt, hun ikke døde. Ja, det er også rigtigt, men man er nødt til at, ligesom at sige, det her det bliver jeg sgu ked af, og så hjælper det ikke noget at tvinge mit mindset over i, at jamen, du skal se noget positivt i det, altså slap nu af, og så videre. Så på den måde skal man jo være tro mod sin følelse. Og så er det, at vi kommer i virkeligheden over, og jeg synes, der er mere af det, hun skriver, som ikke helt holder vand, i hvert fald ikke, hvis man holder sig fast til psykologien, at man skal altid give udtryk for sin følelse. Man må ikke undertrykke sine følelser. Og det er der masser af videnskabelige belæg for, at det er en rigtig god idé at
undertrykke. Det betyder ikke, at man skal fornægte sine følelser, men at man nogle gange har rigtig godt af at holde lidt igen med sine følelser, at man ikke skal man sige, er fuldstændig uden filter. Det vil være en rigtig skidt ting. Jeg har taget nogle eksempler med. Jeg vil måske lige fortælle først, at mange gange så bruger man sådan både emotioner og følelser som to begreber. Og hvad er forskellen? Altså, emotioner, eller det man kalder grundfølelser, eller de primære følelser, det kan man faktisk ikke engang helt blive enig om i forskningen. Oprindeligt havde man fire grundfølelser, som var frygt, det var sorg, det er kærlighed, og det er vrede. Siden kom der to andre forskere ind og udvidede den lidt fra de her fire til seks, hvor seks grundfølelser, det er vrede, afsky, frygt kommer igen, lykke er kommet ind i stedet for, sorg er der stadigvæk, og så overraskelse. Emotioner eller grundfølelser, eller de primære følelser, er sådan noget, der ligger lidt i, eller ikke ligger lidt, det ligger i vores gener, og som sådan hjælper os til at overleve som art. Det er altså ikke noget, vi som sådan kan styre, eller noget, vi kan gøre noget ved. Altså, de kommer umiddelbart. Så er der det, vi som typisk vil kalde følelser, i hvert fald inden for psykologien. Det er det også det, vi kalder sekundære følelser, som kommer af noget, vi tænker. Altså, vi har en tanke, eller vi får en tanke, vi vælger en tanke, og så kommer der altså følelser op. Og det er altså andre følelser end de her fire eller seks nævnte. Og dem kan vi styre, og dem skal vi måske ikke altid lytte så meget til, fordi hvis vi har et nervøst sind, hvis vi skal kalde det sådan, hvis vi lider meget af angst, hvis vi lider meget af stress eller af depression, så vil de andre følelser her typisk være voldsommere og meget større, eller også vil vi vil som ofte eller nogle gange reagere stærkt eller kraftigt på dem. Og det er jo ikke hensigtsmæssigt. Så i den sammenhæng vil det være en rigtig god idé at give ned for de her følelser eller undertrykke dem i et eller andet omfang. Der er ikke noget galt i at føle. Det er ikke det, der bliver lagt op til her. Men det at reflektere over de her følelser, som jeg har nu i den her forstand, eller på den her måde, der er det måske en god idé at tænke efter, eller reflektere over sig, om er det fornuftigt sådan, som jeg reagerer nu. Og når man snakker om fornuften, så er vi tilbage til de gamle stoikere, som er græske filosofer, som gik meget ind for det her, at jamen, vi har følelser, det er fint nok, men vi har altså også en fornuft, og der skal altså være en balance. Og der, hvor vi er i dag måske, det er i hvert fald et postulat, jeg gerne vil argumentere for, der er vi måske meget over i føleregisteret. Du skal kigge indad, du skal mærke efter, du skal lytte til dit hjerte. Altså, come on, altså hjertet er en muskel, der pumper blod rundt. Hvis vi kigger ind, så som Svend Brinkmann siger, jamen, så er der altså kun tarme, blod, indvolde, madrester fra i går osv. Altså der er ikke noget at kigge indad eller på den måde mærke efter. Det du kan mærke er de tanker, der sætter nogle følelser i gang, som så kan mærkes forskellige steder i kroppen, men det er måske bedre i virkeligheden at lytte efter, hvad du tænker frem for, hvad du mærker. Undtagen når vi snakker om de her grundfølelser, hvor det er vrede, afsky, frygt, lykke, sorg, overraskelse, skråstreg, kærlighed, om vi nu holder fast i de fire eller seks grundfølelser eller emotioner i virkeligheden. Bare som et eksempel, et godt sted, hvor man ikke skal lytte til sin følelse, og hvor man vil have rigtig godt af at undertrykke den, jamen det er, jeg har lyst til at slå dig ihjel. Det vil være en rigtig god følelse at arbejde med, og ikke altså, blive så arg i virkeligheden. Og især ikke, hvis man står over for et barn, og man skal heller ikke udtrykke, hvis man er simpelthen så ej, eller så og virkelig altså, har lyst til at slå det her barn, som er 4 år, fordi det har spildt noget mælk, jamen så er det en rigtig, rigtig god idé at undertrykke den her følelse, og heller ikke give udtryk for den, og da slet ikke reagere på den. Så det der med at kigge indad, hvis man endelig skal bruge det begreb, altså reflektere over mine følelser, ja, der vil det være på sin plads, og det er især den, jeg prøver lige igen, især rigtig godt at undertrykke den, og så måske gå i noget terapi indenfor. Hvis vi går lidt tilbage, bare kort til de her historikere, så kigger de faktisk også på det her med vrede. Altså, er det virkelig en grundfølelse? Det var man faktisk, og det er man faktisk den dag i dag enige om, at det er det ikke.
Vreden kommer egentlig af frygten for overlevelse. Og de argumenterer for det, at fordi et lille barn kan ikke udtrykke, altså vi snakker babyer og helt 1, 2, 3 år, eller 1, 2 år, kan ikke udtrykke vrede, det kan ikke udtrykke aggression, men det er noget helt andet. Og det hænger sammen med frygt i virkeligheden. Og en baby, altså en nyfødt, kan godt udtrykke aggression i virkeligheden. Simpelthen fordi der er et instinkt i det, som gør opmærksom på, at det gerne vil overleve som menneske selvfølgelig. Så vrede er måske i virkeligheden heller ikke en grundfølelse. Man kan ikke blive enige om det i hvert fald. Så det er stadigvæk til diskussion, om det er det. Ja, det var lidt om følelser. Skal vi udtrykke dem? Skal vi ikke udtrykke dem? Skal vi lægge låg på, at der er noget, vi skal måske ikke fortrænge det, men vi skal i hvert fald reflektere over, om det er fornuftigt, og det er vigtigt at få en balance i det her med at gå efter fornuften i langt højere grad, tænker jeg, og jeg generaliserer det, jeg med på, men i langt højere grad end i forhold til at lytte til vores følelser. Vi skal ikke udelukke vores følelser, men vi skal i langt højere grad måske spørge os selv, det, jeg tænker nu, det, jeg føler nu, det, jeg har lyst til at gøre, er det fornuftigt i virkeligheden. Det samme, hvis vi afslutningsvis kommer ind på det med skyld og skam, og det kan man også læse rigtig mange steder, at det skal vi komme til livs, altså vi må ikke føle skyld og skam osv. Og det er også lidt noget fis, fordi skyld og skam hænger også sammen med moral og etik. Fordi hvis vi ikke kunne føle skyld og skam, jamen, så vil vi ikke have noget problem med at stjæle, så vil vi ikke have noget problem med at slå et andet menneske ihjel, fordi det vil jeg ikke føle skyld og skam over. Så skyld og skam er jo også med til at vise os den rette vej i et eller andet omfang. Men igen, der skal være en balance i følelsen, så vi ikke har en skyldfølelse, som gør, at vi kravler rundt langs panelerne, eller en skamfølelse over, at jeg er ikke noget værd i virkeligheden. Så igen, altså balancer i alting, det er ikke sort og hvidt, det er både og en masse andre nuancer ind imellem. Så for at runde af, så må det her med fornuften i virkeligheden være noget af det allervigtigste, at vi skal lære at lytte til i langt højere grad. Så skal I se Litten, som har skrevet, og hun har skrevet noget med undertrykke spørgsmålstegn. Det, kan du ikke prøve at uddybe det, mens jeg hænger på her? Om vi skal undertrykke hvad og hvordan? Jeg ved ikke, om jeg kan komme ind på mere i det. Jeg kan lige prøve at læse op, fordi Svend Brinkmann, som er professor i psykologi, har skrevet noget om det her med at undertrykke sine følelser eller ikke undertrykke dem. Men det, han i virkeligheden lægger mest op til, at vi skal være selvfølgelig opmærksomme på det. Vi skal ikke fjerne dem. Altså, det er jo ikke sådan, at vi ikke må føle noget. Tværtimod skal vi selvfølgelig føle, fordi det giver nogle retninger i en eller anden grad. Men fornuften, altså refleksionen, skal med ind over. Så det er det. Ellers så vil jeg tage hvis jeg ikke får noget besked fra Litten nu, så vil jeg kan være, at jeg tager det på et andet tidspunkt, eller så tager jeg kontakt til hende osv. Men Lene skriver her, Bøjsen, er du meget metakognitiv i din tilgang til psyken? Ja og nej. Forstået på den måde, at nogle gange vil det give rigtig god mening til det metakognitive. Og hvis jeg skal forklare det kort, så handler det om, altså kognition handler meget om tanker, og indholdet af tanker, og at man stiller spørgsmål ved det jeg tænker. Det metakognitive, det handler om tanken om tanken, altså det, jeg tænker om de tanker, jeg har. Og det er meget her, angst, stress og depression kommer ind. Altså hvis jeg har angst for mus, eller edderkopper, så vil jeg aldrig røre ved dem-agtigt. Men hvis jeg nu ikke havde den tanke, eller hvis jeg nu tog den kognitive tilgang, så vil jeg gå ind og stille spørgsmål ved, jamen hvad siger jeg apropos fornuften her? Jamen der er jo ikke noget at være bange for, de er så små, de kan ikke gøre noget, og ja, de er ulækkere. Nej, de er ikke ulækkere, de kilder højst, eller sådan et eller andet. Hvis jeg tager den metakognitive tilgang til angsttanken omkring mus eller edderkopper, jamen så vil jeg se, hvad hvis jeg ikke tænkte den tanke om, at jeg er bange for de ulækkere osv.? Jamen så vil jeg jo bare tage musen, eller jeg vil bare tage edderkoppen, og så flytte den, eller smide den ud, eller sådan et eller andet. Altså, jeg vil ikke tænke tanken, så jeg vil ikke have den her angstfølelse. Og så skrev Litten her, så jeg prøver lige 2 sekunder. Litten, jeg tænker, at årsagen til pyt i min optik ofte er en undertrykkelse af at komme videre. Giv køb på det, man i virkeligheden føler.
Ja, det er meget god tilgang, eller meget god tanke og så videre. Men det er jo det her med at finde en balance, hvor man siger, jeg gider ikke at beskæftige mig med bagateller, og det må vi jo hver især definere, hvad en bagatel er for os. Hvis jeg har lyst til at udtrykke nogle følelser om, at her er rode, og jeg siger, jamen, jeg kan også lade være med at beskæftige mig med det, og sige, pyt, der er, hvad der er, eller hvad tænker andre om mit rode her, det kan jeg jo være ligeglad med, og sige, pyt med, hvad de tænker, og så vil jeg glemme det, og egentlig bare have det godt med mig selv. Men hvis det går i den anden grøft, og det er vigtigt for mig, at jeg sender et godt signal, jeg ved ikke, om jeg skal tænke, altså med at taler jeg sandt, eller hvordan tolker de mine ord, altså tror de, at jeg lyver, eller taler sandt, eller sådan et eller andet, jamen så skal jeg så ikke bare sige pyt, så skal jeg måske gå ind og spørge, om det, jeg tænker eller føler, om det er rigtigt. Altså der er en grænse selvfølgelig et eller andet sted, men hvor den er, det må jo være op til den enkelte i virkeligheden. Det kan jeg ikke komme med nogen sandhed om, som I slet ikke. Men det er klart, at vi skal ikke undertrykke følelser, men vi skal også. Altså vi skal begge dele, men det må være op til den enkelte at finde ud af, hvor går den grænse, hvor er det vigtigt at få udtrykt, også rationelt set og fornuftigt set, og hvor er det fornuftigt set at undertrykke dem, eller lade være med at beskæftige sig med et eller andet bagatellagtigt, hvad det så end er. Jeg tror, jeg kommer det nærmere lige umiddelbart. Så var der en, der skrev andet her. Det var Mise. Nej, så har jeg svaret på det. Ja, tak fordi I kigger med. Jeg ved ikke, om der kommer flere videoer i dag. Hvis jeg lige pludselig kommer i tanke om et eller andet, så gør der helt sikkert senere i aften. Og ellers er I selvfølgelig meget velkommen til at skrive et eller andet og komme med forslag. Og så tager vi den derfra. Ha' det rigtig godt. Tak fordi I kigger med, og tak for jeres engagement. Hej.